Når vi skal sikre os, at kysten kan modstå de storme, som raser, så skal vi opbygge en sikkerhed foran det, der beskyttes. Og det, vi beskytter i Danmark, det er huse og infrastruktur. Og det, vi gør, det er at se, for eksempel ude på den jyske vestkyst og andre steder, hvor der er klitter, er klitterne så brede nok til at modstå havets eroderende virkning. For at finde ud af, hvor meget der egentlig er af styrke, så skal vi ikke kun kigge på klitterne, fordi hele kystprofilet ud til en stor vanddybde har en betydning. Og kystprofilet, det er ligesom hvis man tænker sig, at man skærer ned vinkelret på kysten igennem den, så kan man se klitterne, og man kan se ude under havbunden. Og ude under havbunden, der er der sådan nogle forhøjninger på langs med kysten, vi kalder revler. Revlerne er lidt ligesom en airbag i en bil. De sikrer, at bølgerne brydes derude, så der ikke er så mange, der rammer kysten og eroderer ind i klitterne, som beskytter husene. Men vi kan ikke så godt se med det blotte øje, hvad der er, der sker. Så derfor er det vigtigt, at vi måler op, hvad der er, der sker. Og det gør vi ved at måle i det der kystprofil, altså vinkelret på kysten. Og der måler vi op fra det beskyttende, altså inden fra klitterne, inden for baglandet, inden ved husene, så ud over klitterne, ned på stranden, ud på havbunden. På den måde kan vi se, hvor stærk er kysten egentlig til at modstå stormene. Inde i den kystnære del, der kan vi enten bruge dykker, der måler, hvorhen bunden er, men vi kan også bruge en jetski, der har påmonteret sådan et ekkolod, der måler nede på havbunden. Ude på lidt større dybde, der har vi et større opmålingsfartøj, der også har et ekkolod, der kan måle ud, hvordan bunden ser ud. Når alle de der data så er målt, så bliver de bragt tilbage til kystdirektoratet og kvalitetskontrolleret. Når vi så skal analysere dataen i databasen, så trækker vi dem op i vores værktøj eller ind i vores værktøj, og i det her tilfælde er det sådan et GIS-værktøj, hvor man kan se forskellige informationer lagt oven i hinanden. Det første, vi trækker ind, det er selve opmålingen. De her terrænkort giver man farve. De mørkeste partier, altså dem der er mørkeblå, det er der, hvor der er dybt. De røde i det her tilfælde, altså de er så inde på kysten eller inde på land. På en given kyst har man en målsætning om, hvordan kysten skal yde kystbeskyttelse. Det kan for eksempel være, at man gerne vil sikre sig, at der under en kraftig storm ikke sker så meget erosion, at et hus falder i vandet. Det kan også være, at man siger, at på den her strækning, der vil man gerne hele tiden have en buffer foran husene på for eksempel 50 meter. På erosionskyster er der kun en måde, man kan løse disse målsætninger på. Det er at erstatte det tabte sand med nyt sand. Og det nye sand pumper man ind på tre forskellige måder, afhængig af hvor det skal pumpes ind. Hvis det skal ind på stranden, så lægger man et rør ude fra en stor dybde, hvor sandpumperfartøjet kan komme ind til. Og så pumper det via røret ind på stranden, hvor man fordeler det langs med stranden. Hvis der er meget dybt tæt ind under kysten, kan man lave det, der hedder kystnær fodring, hvor at man sejler med skibet ind mod strand og pumper det hen over stævnen i sådan en regnbue. Det kan også være, at man vil forstærke revlen, og så kan man komme ind tæt på revlen og enten pumpe over stævnen i regnbuemetoden, eller nogle skibe kan åbne sig på midten, og så falder sandet ud omkring revlen. Så tre forskellige metoder, strandfodring, kystnær fodring og revlefodring. Nu er vi så ude for at se, hvad vores kystbeskyttelsesindsats har gjort. Og det vi kan se her, det er, at langt ude i havet er bølgerne meget store, der er store skumtoppe på. Men vi kan også se, at stranden er bred, og de bølger, der når stranden, de er nedbrudt så meget ved brydning på revlerne, som vi har forstærket med sand, at de kun løber op og ned langs stranden meget stille og roligt, uden at anrette den store skade. Det skyldes dels, at man har kunnet forstærke revlerne, hvis man har lavet revlefodring, men også, at man har
kunne forstærke stranden, hvis det er strandfodring, man har lavet. Så i det hele taget drejer det sig om, så man kan se her, for så meget som muligt af bølgerne brudt ude på revlerne, sådan at så lidt som muligt når ind og eroderer inde på stranden i den beskyttende klit foran huse og infrastruktur. Nu har vi set, hvordan man gennem opmåling, analyse og sandfodring har kunne sikre sig, at grundejerne ude på kysten kan sove trygt om natten. For igennem tilrettelagt planlægning af en proaktiv indsats, kan man sikre sig, at man kan holde kystens dynamik i ave, der hvor det er ønskeligt.